Vi har valgt at have om Cubas udvikling, og det her det er så, hvad vi vil komme ind på i præsentationen. Og så har vi så lavet en tidslinje over udviklingen af Cuba i 1962, og der vil vi komme på alle de her datoer. Og den 16. oktober, det var der, da præsident John F. Kennedy om morgenen fik at vide, at Sovjetunionen i hemmelighed var ved at oprette missilanlæg, der kunne afføre missiler og atomvåben i Cuba. Og så derfor var det ligesom 6 muligheder, de kunne vælge. Og den første var, at de intet kunne foretage sig. Så var der, at de kunne anvende diplomatiske midler. Så var der, at de i hemmelighed kunne aftale med Fidel Castro, at hvis han ikke smed russerne ud, så ville landet ligesom risikere amerikansk invasion. Så var der, at de kunne foretage en blokade af Cuba, så militæranlæg ikke kunne komme igennem. Så var der, at de kunne bombe de militæranlæg og andre mål i Cuba. Og så var der til sidst, at de kunne invadere Cuba og fjerne Castro. Og der kom Kennedy så ikke til nogen valg, men han beordrede, at hverken offentligheden eller Sovjetunionen måtte få kendskab til den amerikanske afsløring. Så den 17. oktober, der fandt han ud af, at de fotografier, at de afslørede ligesom opbygningen af missilanlæg, der gik overraskende hurtigt, så de fandt ud af, at man kunne udpege 28 affyringsramper. Og den 18. oktober, der skete der det, at Kennedy han fik besøg af den sovjetiske udviklingsminister Andrei Gromyko, at det handlede ligesom om deres møde, det handlede sådan om Berlin, men så kom de så også ind på det med Cuba, hvor Kennedy nævnte, at han var bekymret over de våbentransporter, der var på vej, og der svarede Gromyko så, at der var tale om antiluftskyvåben, der ikke ville kunne ramme mod USA, men der vidste Kennedy allerede bedre. Og den 19. oktober, der blev der annonceret, at USA faktisk vidste, hvad der foregik over for russerne og kubanerne, og det gjorde de ved at sende F-8 rekognosceringsfly, og der fandt de også ud af, at Cuba var klar til at affyre missiler i løbet af ugen. Og det var så først senere på aftenen, Kennedy besluttede sin sidste vurdering, og eftersom han var til valg i Chicago, så fløj han tilbage til Washington. Okay, den 20. oktober, det var der, at præsident Kennedy, han bestemte sig endeligt for at lave den her blokade. Så vil sige, at alle offensive våbner på vej til Cuba skulle konfiskeres. Og de amerikanske styrker blev voldsomt forstærket, samtidig med at kvinder og børn de blev evakueret. Den 21. oktober, der var stor forvirring i og med, at Kennedys rådgiver havde kontaktet sådan flere store journalister. Men da de var ved at lukke lunden, så ringede Kennedy selv til chefredaktørerne for at få dem til at undlade at skrive andet, end at han ville tale til staten næste dag. Den 22. oktober, der var alt sat klar. Luftvåben, atomvåben og hæren osv., de var klar til at ramme målet, nemlig Sovjetunionen. Kennedy han fik også fortalt sin befolkning i radio og tv, at de skulle til at gøre klar, og den her blokade mod Cuba var startet. Den 23. oktober, der var begge parter nu i beredskab. Amerikanerne de klargjorde og var klar med beskyttelsesrum, og alle folk de hamstrede for butikker og sådan noget, for at være klar til den her atomkrig. Det samme gjorde de i Cuba, da Fidel Castro han talte til det cubanske folk. Og den 24. oktober, amerikanerne blokerede Cuba, og de slovakiske skibe var cirka 24 timer fra øen. Og Khrushchev var overbevist om, at præsident Kennedy ville invadere Cuba, hvis missilerne ikke blev fjernet. Og så den 25. oktober, hvor de 2 supermagter skændes i FN, og hvor den danske efterretningstjeneste informerede om 2 slovakiske skibe, var set i de danske farvande med mulighed for kurs mod Cuba. Andre lande informerede om andre skibe på vej mod Cuba, og Pentagon vurderede, at der var cirka 12 ud af 25 skibe, der vendte om. Og så 26. oktober, amerikanerne var overbevist om, at missilanlæggene ville være klar inden for 2 dage. Kennedy var klar til at bombe Cuba, og Khrushchev fik information om, at Kennedy planlagde at bombe Cuba,
Han besluttede sig at komme ud af krisen og stillede 3 krav for at trække sig tilbage. Og så senere hen, hvor han havde så sagt de 3 krav, så den 27. oktober sideløbende med, at amerikanerne arbejder på et svar fra Khrushchev, på et svar til Khrushchev, modtog de nu endnu et brev med et krav om at fjerne amerikanske missiler i Tyrkiet. Og så et amerikansk fly blev skudt ned over Cuba. Risikoen for et atomkrig var overhængig af amerikanerne, og amerikanerne accepterede de 3 krav for Khrushchev. Og så til sidst den 28. oktober, hvor præsident Kennedy havde en hemmelig møde med den slovakiske ambassadør, hvor han lovede ham, at han ville fjerne missilerne i Tyrkiet, og det skulle ikke offentliggøres. Og så får Kennedy et brev senere hen, fra den slovakiske ambassadør, hvor der står, at våbne på Cuba vil blive pakket sammen og sendt tilbage til Tyrkiet. Så vil vi godt fortælle om Cubas historie. Og det første er, hvad medførte Cuba-krisen. Og man lærte af Cuba-krisen, at de 2 supermagter i fremtiden måtte søge at undgå, at udviklingen løb løsk. Og derfor blev de så enige om, at hændelsen i fremtiden kunne udløse en atomkrig. Og det førte så til oprettelse af den såkaldte varme linje mellem Kreml og Det Hvide Hus. Og der kom så nye forståelser allerede i 1963 med aftalen om at prøve at stoppe for det. Hvordan opstod Cuba ved den kolde krigs afslutning? Den kolde krigs afslutning fra Berlinmurens fald i 1989 var Sovjetunionens endelige kollaps i 1991, fik meget store konsekvenser for Cuba. Da Sovjet ligesom faldt, mistede det sin primære alliance og handelspartner, som stod Cuba meget isoleret. Cuba havde fokuseret på produktionen af sukker og rom til eksport og importerede næsten alle sine fødevarer og energikilder. Landet kom derfor ud af en krise, som blev til sultkatastrofe og som blev til Cubas historie som den specielle periode. Et fakt om dette var, at cubanerne i gennemsnit 9 kilo af deres kropsvægt mellem 1990 og 1994. ¿Cuál es la situación económica en Cuba? Aunque ha habido algunos cambios como comprar casa, comprar un coche, conducir una empresa para hacer reglas terminantes todavía en Cuba como una economía de planificación y servicios públicos. El Estado proporciona educación, salud y entretenimiento, pero tiendo a libertad de expresión, libertad de elección y la libertad de ser hay una vida mayor. El gobierno no da señales de liberación de fuerza. Muchos creen que el comercio de los Estados Unidos, la importancia para la situación económica de Cuba tiene cita 3, sino porque que en la año 2015 parte de conseguir la cooperación y
abrir la disputa entre Estados Unidos y Cuba, es difícil de valorar cuáles son las oportunidades de crecimiento que se encuentran. ¿Cuál desarrollo tiene desde 2010? Desde 2010 se ha producido un cambio. Lo sucedido en 2012, Papa Benedicto XVI visitarse Cuba. Papa no es satisfecho de Cuba. El régimen piensa Cuba es muy cerrado y ausente de realidad. Estados Unidos bloquea comercio hace asegurar países pobreza. El nuevo colaboración con tener, entre otras cosas, embajada abierta en Habana, permiten exportación material de construcción, comunicación, equipo y rebajas entrada por americanos. Cuba permiten ampliar los habitantes acceso a internet y consienten la Cruz Roja y la ONU acceso al país. Lo quiero es positivo por progreso de democracia y el económico procedimiento en Cuba. Hvordan er relationen mellem Cuba og USA i dag? I år 2015 gennemførte ændringerne. Cuba blev fjernet fra USA's liste over terrorlande, og det blev lettere for amerikanske statsborgere at besøge Cuba. Amerikanerne måtte dog kun komme ind på Cuba, hvis de blandt andet var atletisk relateret, arbejdede eller koncerter. Amerikanske turister er stadig ikke helt velkomne. Det er tilladt at flyve direkte fra USA til Cuba nu, hvor de førhen skulle flyve til et tredje land. Derudover er der kommet flere medicinske og teknologiske varer og bygningsmaterialer fra Amerika til Cuba, men amerikanerne må ikke købe varer fra øen. Cultura de Cuba. Cuba tiene una larga historia y no crisis de Cuba hay décadas su marca en todo el país. Los cubanos son un pueblo muy amable, pero todavía tienen una muy mala economía. Usted tiene que tener claro de que no son enviados como turistas. Políticamente cubanos divididos, hay algunos que aman el viejo dictador, mientras que otros piensan que tanta inmigración en Cuba. Un taxista en hoy todavía más ingresos que un médico, pero el nivel de la educación es mucho más alto que antes. Que ha llegado muchos nacionalistas en el país y de la población mixta tienen una vida musical único. La música está en su sangre. Les encanta la guitarra, tambores africanos y se juega en todas partes, en las calles y en los restaurantes.